Velkommen til Henriks fluebindeværksted. Vi skal lige have lavet nogle tandemfluer. De ser sådan her ud, og de er beregnet på at fiske hornfisk. Det første der skal gøres, det er simpelthen at tage en lille meget skarp fiskekrog. Den er ikke større end sådan her. Og så tage noget 0,25 line. Så skal vi beholder bare linen på spolen. Så skal vi have bundet den her lille fiskekrog på med det, der hedder en turtle-knude. Kommer den på her og lader den falde. Så laver vi lige 2 lykker omkring fingrene her. Når der så er lavet 2 lykker, så gælder det om at holde tungen lige i munden. Fordi så skal der laves 2 lykker mere om lykkerne. Det ser sådan her ud. Først en gang rundt. Så en gang rundt mere. Når det så er gjort, så omkring de 2 sidste små lykker, der laver man nærmest hvad der svarer til 2 kællingeknuder. 2 gange igennem. Sådan her. Og det kræver lidt omhyggelighed. Sådan der. Så strammer vi så til. Så vi strammer simpelthen den lille til. Så tager vi så og kører den her krogen. Den skulle gerne komme rullende ned nu. Yes. Så tager vi simpelthen og strammer til. Først strammer vi lige den ene til. Og så skulle den anden gerne komme bagefter. Kom så. Den er lidt genstridig. Sådan der var den. Så har vi bundet en turtle-knude, som er dobbelt. Det vil sige, der er simpelthen 2 lykker, som sørger for at styre den her lille flue. Så tager vi lige og klipper det meste af det her af. Super godt. Så kan vi godt sætte den her op i fluestikket. Sådan der. Så sørger vi lige for at have sådan et rimelig langt stykke line, der stikker ud på omkring 20 cm. Sådan der. Så skal vi så have fundet noget rødt bindetråd frem. Og det kan være lidt besværligt selvfølgelig, fordi at nu har vi den her nylonline, der skal tage hensyn til. Men det er altså lidt nemmere at binde turtle-knuden på, før man begynder at binde noget på den her lille krog her. Så tager vi simpelthen og vikler rød bindetråd på. Det tager ikke så lang tid. Det er jo en hobby, så der er ikke nogen grund til at have travlt. Du kan også bruge begge hænder. Så kører det bare. Først med højre, så med venstre. Så med højre, så med venstre. Højre og venstre og højre og venstre. Nu hænger der så lige det her lange stykke her. Det kan vi faktisk godt klippe af, fordi det er bundet ind nu. Sådan her. Spoler vi lige lidt op. Sådan der. Så er vi ved at være der. Omkring ved krogbøjningen, der stopper vi så. Så tager vi sådan et stykke orange chenille som det her. Det er så meningen, at det skal være sådan en slags lokkeflue til hornfisk. De kan af en anden årsag godt lide sådan nogle lidt farvestrålende ting. Så binder vi det ind her, og så kører vi så bare løsligt tilbage igen. Så er vi ved at være tilbage igen. Vi skal faktisk helt derhen, hvor vi startede. Så vinder vi så den her. Der skal måske bare laves en 2-3 tørn. 1, 2, 3 tørn. Så ligner det sådan en lille fiskeæg. Og det er altså noget, som hornfiskene de kan gå fuldstændig amok over. Sådan her. Så kan vi godt tillade os at klippe den, forhåbentlig uden at klippe bindetråden over. Yes. Så er vi så ved at være derhen nu, hvor vi skal have lavet det, der hedder en whip finish. Så vi tager vores whip finish,
Så tager vi så lige og slutter den af. Og det må jeg så køre lige et par gange, og så skal vi lige huske på, at den her neglesnor, den vil forsøge på at vikle sig ind. Så den tager vi lige og vikler ud med det samme. Jeg vidste heldigvis godt, det ville ske. Sådan her. Vi kan køre en par gange mere her. Og så tror jeg godt, vi kan begynde at slippe den her. Jeg skal lige se, om jeg fik den låst ordentligt. Der giver vi lige en whip finish en ekstra gang for en sikkerheds skyld. Jeg skal huske på, at når det gælder om at finde fluer, så kan man lige så godt give sig god tid og så lave nogle lidt mere holdbare fluer. Der er absolut ingen grund til at have travlt. Lystfiskeri, det er jo faktisk stressforebyggende. Så hvad skal vi med alt det stress? Jeg spørger bare. Sådan her. Så ned her, så løsner vi så den ene, og så kører vi op. Yes. Så har vi lavet en finish. Så kan vi faktisk godt klippe den her tråd af. Så tager vi noget lak. Og så tager vi det, der hedder en dubbingnål. Lidt lak. Og så får den lige lidt lak. Det er altid en fordel at give sin flue lidt lak. De steder, hvor der er bindetråd, så holder det hele meget bedre. Det var så den første del af det hele. Så kan vi godt tage den her over til tørring. Og til at tørre den på, der har vi sådan en lille stykke kork her. Så sætter vi den til tørre. Der sidder den. Så går vi så i mellemtiden i gang med en lidt større fiskekrog. Det er så den forreste del af tandemfluen. Den kommer vi på. Så sidder den her meget fint. Så bruger vi så den røde tråd igen. Den har sådan en fin farve, synes jeg, til hornfisk. Så starter vi simpelthen med at vikle på her og låse 3-4 tørren fremad. Det er måske 5 i virkeligheden, det gør ikke så meget. Sådan der. Så tager vi så, det er sådan en fin kinesisk hanenakke her. Der tager vi så lige en enkelt fjer. Den ser sådan her ud. Men der er måske lige lidt mere, end vi skal bruge. Så vi gør så det. Jeg har et askebær til alt affaldet. Vi tager lige alt det her, der er sådan lidt nulleret. Det er de løse, fine fjer, der sidder helt inde ved kroppen. Den tager vi lige og tager af. Yes. Så er det bare med at få den på. Kører op under her. Så sidder den fast. Så tager vi så låser med en, hvad skal vi sige, 5 tørn. Det må være fint. Så tager vi så og klipper. God idé. Lige at give en gang lak. Det gør vi så. Får lige en gang lak. Det kan sikre, at det hele sidder lidt bedre sammen. Sådan der. Så er den klar. Så det næste vi skal have gjort, det er at vi skal have afgjort længden på den her stykke nylon, som skal sidde til den lille endeflue. Og jeg vil gerne have, at det passer ind i flueæsken. Så jeg tager simpelthen lige og måler, så det nogenlunde passer. Yes. Det er cirka sådan her. Så tager jeg så og vender den om. Det er så meningen, at det her nylon, det skal bindes ind nu på den her fiskekrog. Det gør vi så. Vi binder det ind her. Og når det bliver bundet ind direkte på krogen uden noget som helst andet, så sidder det altså bedre fast, skal jeg lige hilse at sige. Og det er meget, meget vigtigt, at nylontråden her, den må aldrig slippe. Fordi hvis der er en stor fisk, der bider på den her lille endeflue her, så vil det jo være noget rigtig møg. Hvis pludselig at nylon den slipper krogen, det duer ikke. Så sørg lige for at få bundet det ordentligt ned. Så kører vi. Der er ingen grund til at køre langsomt, så vi kører hurtigt. Har en vis rutine i det her faktisk. Sådan her. Jeg skal forsøge bare på at lave et lag så godt som det nu lader sig gøre. Yes. Køre. Og vi er nu ved at simpelthen at lave en meget, meget sikker indbinding af den her lille provokerende endeflue,
som er den sidste del af tandemfluden. Så hen til krogbøjningen her, så stopper vi så. Så siger vi så, må ikke det skal have noget lak. Det er nok en god idé. Så vi giver simpelthen lige kroppen en gang lak. Det kan modvirke, at det går til for hurtigt på grund af saltvand og så videre, og det er også med simpelthen til at holde nylon bedre på krogen. Så er vi klar. Det næste vi skal have gjort, det er, at vi skal have lavet en lille fræk hale. Til det der bruger vi simpelthen sådan nogle tealfjer. Så tager vi sådan en lille, de er meget, meget flotte, det er sådan nærmest hvid og sort stribede, de er lige her. Så de skal så bindes ind, så de sidder som stritter som sådan en lille rejeagtig hale. Meget spændende her. Yes. Og så kører vi den så. Vi kan godt lige, inden vi lige binder den på, der tager vi lige og løfter den her lille flue, der sidder inde nu her. Så tager vi lige og løfter, fordi jeg vil gerne have den her frække rejehale til at lige at sidde lidt bag ved det hele. Så vi tager lige og løfter og kører lidt videre med den her bindetråd her. Vil den så? Det vil den gerne. Kom så. Det er fint. Så er den ved at være der. Det er bare altid. Så er vi klar. Så skal vi så have bundet den her ind. Og det foregår simpelthen ved, at jeg går ind og holder meget tæt her omkring. Det er selvfølgelig små ting, vi sidder og arbejder med. Men med lidt øvelse, så går det. Så skal vi så lige have den op imellem fingrene her, og så ned og låse. Så er den låst. Så trickset, det er så lige under den første her, og køre den lidt op. Så den ligesom bliver til sådan en lille kompakt rejehale. Jeg tror, den er ved at være der nu. Så vidt som jeg kan se i hvert fald. Det er nogle gange lidt svært. Jeg prøver lige at binde den lidt ind, og så kan vi lige se, om den skal køres lidt fastere på. Jeg tror, den er ved at være der. Stritter lige lidt ud i den her. Det er slet ikke tosset. Så skal vi så op og have fat i det her lille stykke. Det kan godt klippes af. Sådan der. Hvad skulle man gøre uden en god fiskers skarp saks? Det er ikke nogen reklamefilm. Der er masser af andre gode saksemærker. Sådan her. Yes. Nå, så skal vi så have lidt rib på, og det er simpelthen for at holde fluen sammen, og for at få den til at lidt lækker ud med lidt sølvskinnende. Så vi tager lige et stykke rib her. Jeg tror vist det her det er stort nok. Ribben er meningen, det skal ligesom give en lidt sølvskinnende overflade, plus at det skal låse det her hakle, vi skal have på lige om lidt. Så skal vi så gerne kunne få det nærmest, så det sidder nedenunder. Ellers må man lige skubbe lidt. Det lykkes. Yes. Fint. Det næste der skal gøres, det er at vi skal have sådan noget, det hedder kupfer metallic. Det er sådan noget fin havetråd her. Det har en fantastisk skinnende rød farve. Tager vi lige sådan et stykke som det her. Det skal så bindes ind. Det gør vi så. Og det er faktisk kroppen, vi er i gang med at binde ind her. Så tager vi lige og skubber den lidt ind under også. Sådan der. Nu skulle de her to gerne være bundet rigtig godt ind, fordi at det er meget, meget vigtigt. Så skal vi så passe på med den her, fordi nu sidder den her lille stridiavl her jo. Sådan der. Så kan vi godt køre lynhurtigt tilbage igen med bindetråden. Vi kører oven i lakken, selvom den ikke er helt tør. Det gør ikke noget. Det giver faktisk bare, at bindetråden den ligesom gror fast med underlaget, og så får vi nylon-tråden, som jo holder det hele sammen, til at være endnu mere sikker. Sådan her. Så er vi ved at være klar. Så kan vi godt begynde at køre den her kropsmateriale her. Der må nu godt være lidt mere tæt her. Sådan der. De skal sådan ligge lige op og ned hinanden.
Og så når vi så kommer herop, så skal vi selvfølgelig lige skifte over sådan der, så vi ikke kommer til at... Der skal være en fin overgang fra den første flue til den anden flue, og det er så det der vi ser her. Så kører vi bare løs her. Når man har bundet 100 af dem her, så er man ved at være godt kørende. Og det er da også kun lige præcis, at jeg har nok af det her kropsmateriale her. Men det må vi så råde bod på ved simpelthen at bruge materialet fuldt ud. Det kan man jo altid. Det kan godt være, at krogen lige var lidt større, end den plejer at være. Men det lykkes heldigvis, og det er også fint at bruge sine materialer fuldt ud. Sådan her. Så låser vi lige den her fast. Så skulle den være nogenlunde låst fast. Så bruger vi så den anden saks. Det er så den til lidt. Altså det er ikke fiskersaksen, men en anden saks, der kan klippe i metal. Den kommer så her. Så er den klar. Så skal vi så lige sørge for, at det her lille stykke, som jeg lige har klippet, det skal lige det skal bøjes ind, så det ikke stikker ud af og skærer materialerne igennem. Så er vi ved at være der. Så er det meningen, at det her hakle, det skal bøjes til højre. Sådan her. Så skal vi lige have viklet det en gang, 2 gange lige der hvor jeg skar, og så kører vi ellers i sådan nogle lette tørn med cirka ½ cm mellemrum. Kører vi baglæns, baglæns og baglæns og baglæns. Skal helt ned til, og nu kører den. Nu vidste jeg selvfølgelig taget på den. Det kan ske hos selv den bedste. Vi er nødt til at køre igen. Køre. Køre. Man kunne godt bruge det, der hedder en hakkelnål til det her. Det har jeg så ikke gjort. Jeg skal bare sørge for at være lidt mere omhyggelig. Det er fordi, jeg skulle lige have den her op. Sådan der. Så holder vi fast. Ned. Uden at slippe den her gang. Sådan der. Så skal vi så op og låse. Så låser vi så med det her rib her. Låser. Så lige for at det her nylon, der sidder i midten. Og så kan man så lige lave sådan nogle bevægelser, så man ikke lægger haklerne ned. Yes, det ser flot ud. Det ser flot ud. Sådan der. Så er vi ved at nå helt hen foran. Så skal vi faktisk have det nedenunder. Sådan der, så den lige præcis kommer op der. Og så kan vi så lige stryge de her hår lidt, mens vi lige binder den her ind. Sådan der. Nu er der lige flere ting, der skal gøres. Vi skal have sådan en meget skarp skalpel som den her. Der går vi lige hen her bagved. Og så tager vi lige et cut af den her, uden at skære helt ned til. Sådan der. Så tager vi så saksen her. Så klipper vi lige det her overskudstykke af. Så skal vi have låst. Bruger vi whip finish. Mens vi sådan lige holder dem her ind. Man skal kunne multitaske for at kunne lave sådan noget her. Fordi samtidig med at jeg vinder med højre hånd, så skal jeg faktisk kunne låse med den anden hånd. Det er jo helt fantastisk. Så tager vi lige og slipper. Kører op. Låser. Det var det. Så skal vi så bare have klippet det af. Så skal vi have en gang lak. Og lakken, det er altid nødvendigt, når man har bindetråd, fordi at bindetråden den er mørne, og det er jo ikke hensigtsmæssigt, at fluen går i stykker alt for hurtigt. Sådan der. Så er vi ved at være i mål. Og
Så vil vi så lige kigge på den her, om den er blevet nogenlunde. Det ser ikke helt tosset ud. Vi skal lige have hagen, den kan lige få en gang fugt her. Sådan her. Sådan ser den ud. Det her, det er altiders hornfiskeflue. De går efter den store, og mange gange så sidder de på den lille. Super godt. Det skal ud og prøve i morgen. Det var alt herfra. Vi snakkes en anden gang. Hej hej.